tigger da ikke, vel? Nej, det kunne du ikke finde på. Nej, det kan du ikke finde på. Du tigger aldrig om mad. Aldrig. Men jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Du tigger aldrig. Det står der, men du får den ikke. Det er nemt. Det ved du også godt. Du ved det godt. Du ved det udmærket godt, det er min. Du får ikke min mad. Nej, du gør ej. Jamen ved du hvad, sådan er det bare. Det er ikke nogen nyhed. Nej, du kan ikke tigge dig til noget, og du kan slet ikke kommandere dig til noget. Men tror du, du raser? Hvad? Kunne du virkelig finde på at prøve at give mig ordre?